Der var engang en lille hund. Den var så frygtelig nysgerrig, og en dag så sagde den: Jeg vil gerne flytte ud i verden, for jeg er totalt nysgerrig. Og så gik hunden ellers afsted. Da den havde gået rigtig lang tid, den lille hund, så mødte den en bjørn. Dag, lille hund, er du ikke langt væk fra din mor og far? Pas på, du må love mig en ting. Du skal ikke gå ind i den troldehule. Og så sad den lille hund og tænkte lidt over det. Men så pludselig kom der en løve. Og den sagde, vil du love mig en ting? Ja. Du ikke må gå ind i troldehulen. Og så gik den lille hund videre. Den gik og gik og gik og gik. Indtil den lige pludselig hørte en underlig lyd oppe fra et træ. Kan du se noget deroppe fra, spurgte papegøjen. Ja, jeg vil se hele verden. Er den stor eller lille? Den er stor. Men du må love mig en ting. Du må ikke gå ind i troldehulen. Den er virkelig farlig. Den lille hund gik som fornøjet. Og så pludselig så den en og så hen til papegøjen. Hvad siger papegøjen så? Har du nu gået ned i den troldehul? Ja, jeg kom til min nysgerrighed. Vil du flyve mig hjem? Selvfølgelig. Så er landingsbanen klar. Og så? Og så ligger den og sover igen. Den vil flytte hjemme. Så siger den, jeg kunne godt tænke mig at komme ud og se verden. Jeg tror, jeg flytter hjemmefra. Siger den, ikke? Siger du så. Så prøv.